Og i dag skal jeg præsentere, hvad vejret bliver. Det bliver måske lidt uforsøgeligt det sted med at sige, men jeg håber, jeg kan ramme den så tæt som muligt. Det har været i Spanien, Danmark, Sverige og mange andre lande. Så bare hæng med og se vejret i dag. Nemlig mig, Lukas Hoppe Jacobsen, der vil fortælle jer vejret i dag. Rugbrød. Det er nemlig det står på vejret i dag i Danmark, at der kommer en rugbrødssky hen over Nordvestjylland, der regner med rugbrød. Så I kan godt tage en sund dag og spise noget rugbrød. Fik vi i gang i rugbrød, men lad os også lige kigge på vejret i Spanien. Det kommer nemlig i næste optagelse. Nachos. Det smager godt. Så tag en rejse til Spanien, hvis du elsker nachos. For der kommer nemlig mange nachos her i sommer. Når det plejer det også at komme herop til sommeren. Så hvis du elsker nachos, tag et fly til Spanien. Og så spise en masse gode nachos. Vi skal lige afbryde dette program lige hurtigt. Der er nemlig sket et flyveheld. Rugbrødet regner for stærkt. Så nachosflyet går ikke til Spanien i dag. Ingen nachos i dag, desværre. Det stod nemlig på kylling og baconsalat i Sverige. Ikke noget, jeg bryder mig om, men hvis man godt kan lide det, så tag toget over til Malmø, eller kør bil over til Malmø, for der er det nemlig stærk by med kylling og bacon salat. Måske, at hvis du tager til Malmø, skal du nok passe lidt på, at du ikke får kylling og bacon i hovedet. Det er der nemlig en, der hedder Jeppe, der har prøvet. Vi skifter lige over til ham. Ja, jeg prøvede at få det her i hovedet, og det var meget ubehageligt. Så det skal I ikke ønske jer. Vi ses. Det var alt fra vejrudsigten i dag. Det var Lukas Hoppe Jacobsen, der optog i dag. Vi ses senere i næste program af vejrudsigten.